Jeg er spændt på at få brændt det her fad i en ny glasur, som er rød. Det har jeg ikke prøvet før. Der er risiko for, at det vil revne i brændingen. Det sker med det her fad forholdsvis ofte. Jeg er sådan, hvis vi skal sige det på den måde, gammeldags kunsthåndværker, så jeg laver det hele selv. Jeg får ikke lavet noget ude, og det er sådan set lidt sværere i dag, fordi der er så mange ting, man skal kunne. Man skal kunne bruge computeren, og man skal kunne bruge Instagram, som ikke er så nemt for sådan en som mig. Der er mange, der bare sidder og kigger på nettet, og så tænker de, det ser sjovt ud, det laver jeg også. Og så er der tingene, der bliver produceret billigt i Østen. Det er jo også vores, altså kunsthåndværkernes problem. Man bliver nødt til at have lidt skyklapper på, og bare tænke, jeg bliver bare nødt til at fortsætte sådan, som jeg gør. Så er ovnen kølet ned til ca. 70 grader. Nu tør jeg godt at lukke op. Jeg er tilfreds, og fadet er ikke revnet. Der var jeg heldig. Jeg har for mange år siden kort overvejet, om jeg skulle lave prototyper og få produceret i Vietnam eller Kina. Det droppede jeg meget hurtigt, fordi det interesserer mig ikke at masseproducere. Det er det, at jeg selv står med tingene, at glasurerne arbejder, at der kommer skævheder, at der kommer ikke fejl, men forskelle, som man skal kunne se, at det er håndlavet, og det er det, der interesserer mig.